Hej! Så skal Torbjørn og jeg igen afsted. Og vi skal, som I kan se herude, så skal vi... det blæser rigtig godt i dag, så der er sikkert dårlig lydkvalitet. Men vi skal over til Venø, og den her gang er vi fra... Hvad det hedder herovre, Torbjørn? Gyldendal, som ligger op ved hvad? Ikke Salling, tror jeg. Salling? Ja, sådan der omkring. Og i dag der blæser det godt, men vi snakker lige videre her lige om lidt, fordi at, vi vil gerne lige fortælle jer, hvilke forholdsregler vi gør os, inden vi tager ud på sådan en tur her, og hvad udstyr vi har på. Det kan være både til nybegynder, men også til erfarne åben vandsvømmer. Så I hører lige mere lige om lidt, når vi sidder over, hvor der er lidt bedre lydkvalitet og lidt mere læ. Godt. Så vil vi gerne lige fortælle jer lidt om, hvilke forholdsregler vi gør, når vi tager på sådan en tur her. Du kan fortælle lidt om dem her, for eksempel. Jeg var engang ude at svømme en tur, og så spiste jeg en chokoladebar, og så knækkede jeg mig i vandet. Og efter det, så var jeg fuldstændig flad. Så efter det, hvis det blæser bare en lille bitte smule, så tager jeg de her Marcine, hedder de. Man kan købe dem de fleste steder. Fordelen ved dem, det er altså noget transportsyge medicin. Der er rød trekant på, som man skal være opmærksom på, men det er jo ikke, det er ikke noget, man bliver særlig træt af. Jeg kan ikke mærke, at jeg bliver træt, når jeg tager dem, men det gør altså, at jeg ikke knækker mig i vandet, hvis jeg får noget at spise ud i vandet, og der er lidt bølgegang. Og når vi nu snakker ernæring, så er grunden til, at vi nok heller ikke bliver trætte, det er nok fordi, at kroppen er pumpet med Red Bull, og det kan der være meget religion over, om man skal eller ikke skal. Det virker for os, og det er sådan lidt vores egne erfaringer, som vi drager på. Hvad har vi afprøvet og sådan noget her? Så har vi vel spist, hvad der ligner 50-100 gram mandler eller et eller andet. Den stil der, ikke? Jo. Ja. Og så har vi op i vores våddragt ben. Man kunne også have det i sin swim safety, som vi ser lige om lidt. Der har vi sådan lidt nødebar til undervejs, og lige... Du kan lige vise, hvor den sidder henne. Sådan en. Ja, den sidder hernede på... Den sidder hernede, der holder den så fint, så kan man lige få den ud, og det holder sig altså nogenlunde tørt. Der til skal man af med vandet jo, og sådan er det. Men der er vi så ikke så kredsende lige på det punkt. Og vi kan sige så meget, at vi tager ikke våddragten af ude i vandet. Nej, det gør vi ikke. Mere kan vi ikke sige. Nå, tilbage til ernæringen. Så har vi nogle gode erfaringer med at køre nogle elektrolytter ind. Det vil sige nogle salte, så vi undgår kramper, når vi ligger derude. Altså lige kunne det være, så får man næsten altid kramper, når man er ude at svømme. Ja. Men det har givet os nogle gode erfaringer omkring at have noget energi. Også fordi optagelseshastigheden med elektrolytter er forholdsvis hurtig. Ja. Så, og det giver også noget energi. Der plejer at ske det, at efter cirka 2-3 kilometer, så sætter Christina mig. Og så hvis jeg får det her, det er så sådan noget druesukker og noget salt, altså noget man kan købe færdigblandet elektrolytblanding, ikke? Så kan jeg så holde dampen op længere tid, og så tænker jeg også, så får jeg noget bedre træning ud af det. For ellers så går jeg sådan helt ned i tøffetempo, og det fungerer bare rigtig godt for os. Og turen i dag, som I lige kort så her forinden, der ved vi, at Torbjørn han går altid ind og kigger på... hvad er det for en af dem, du kigger på? Hvis man går ind på DMI's hjemmeside, så det er fordi, det er heroppe i Limfjorden. Det er det eneste sted, hvor jeg sådan rigtig kunne finde strømprognosen. Og der kan man, jeg tror, det er 36 timer, man kan gå frem. Den holder ikke stik, så jeg tjekkede den også i nat, inden jeg gik i seng og i morges igen. Der kan man altså se, sådan, hvor meget strøm der er, cirka. Og det er fordi, vi har været fanget i strøm ved tidligere svøm. Så vi svømmer aldrig ud her, hvor der kan risikere at være strøm, medmindre vi har tjekket strømprognosen. Og den det er også DMI, og så bruger vi rigtig meget yr også, for at se om, og specielt torden er vi bange for, fordi der er man altså på spanden, hvis man ligger ude med et par kilometer til land. Så det kan godt være, at risikoen ikke er særlig stor, men hvis der er den mindste risiko for torden, så går vi simpelthen ikke i vandet. Så tager vi ikke nogen chancer, nej. Nu på den tur, vi skal her på nu, der har vi cirka 2,5 til 3 kilometer, hvor det er, vi ved, at vi er i modvind og en lille smule modstrøm. Så det vi gør, det er, at vi korrigerer ved at holde modsat strømmen, indtil vi rammer over til Venø. Og når vi rammer over til Venø, så kommer vi til at ligge læ nedad der. Vores tur i dag, den tror jeg, den er op på 11 til 13 kilometer. Men vi tager den tid, det tager. For os så handler det ikke om hastigheden, om at sætte en ny personlig rekord. Nej. Men det handler om at få en god tur ud af det. Ja. Vi har også en lidt
aftale omkring, at bliver man væk fra hinanden derude, så skal man ikke begynde at ligge og svømme efter hinanden og kigge efter hinanden. Fordi at der er risikoen for stor i forhold til, at man selv bliver udmattet. Ja. Så der har vi en stående aftale om, at vi svømmer ind mod land, og så mødes vi. Og det samme gør sig igen med her, hvor vi har parkeret bilerne. Ja. Vi har altid lagt bilnøglen et bestemt sted, så den anden kan komme ind, hvis der er et. Vi holder os sammen, men man kan godt komme fra hinanden, og hvis man først begynder at ligge og bruge timevis på at søge efter hinanden, så kan det faktisk være større risiko for begge parter, end hvis man lige kigger efter hinanden, og så ved jeg, at min marker hun søger mod land. Ikke? Så behøver jeg ikke at stresse over det. Og vi tager altså ikke nogen ture uden følgebåd, medmindre vi er 100% sikre på, at vi kan tage den i det vejr, der er. Ja. Og følgebåd, det kan der være meget snak om frem og tilbage, men er man tryg ved det, så svømmer man med en følgebåd. Men nu i dag, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den. I kan se herovre, der er sådan en vimpel, der står og blaffer rimelig godt. Så det vil sige, at vi er nok op på en mellem 8-9 meter i sekundet, og med nogle vindstød op på en 12 meter i sekundet. Ja. Så det vil ikke være ret behageligt for en følgebåd i dag. Og slet ikke en kajak. Jeg bliver nødt til også at huske at tænke på følgebåden. Det skal altså være rart for dem. Og hvis en følgebåd, hvis han falder i vandet, han har ikke nødvendigvis trænet crawl. Så behageligheden for følgebåden og sikkerheden for følgebåden. Og man skal også lige vurdere, hvis man så bliver dårlig at komme op på en følgebåd i dårlig vind, hvor meget reel risiko er der så for ens eget liv? Det er sådan, der kan være rigtig mange fordele ved at have en følgebåd med, men det er altså ikke altid, at det er et absolut must. En anden ting, der er også i det koordineringen. Altså, hvis man er 2-3-4, der skal ud og svømme, og man skal koordinere med vind og vejr og torden, og man skal også finde ud af, at skipper skal kunne få det til at fungere med sin familie, så er det bare nogle gange, så dør det, hvis det er, at man skal have det med hver gang. Så, Men lige for at runde udstyrsmæssigt, så har vi forskellige ting, og det er jo også mange gange, man selv finder ud af, hvad man skal bruge. Det her, det er en ven i havet. Glem det aldrig. Den skal smøres ind stort set over hele kroppen. Ej, i hvert fald der, så man ikke får skravemærker. Jeg har taget i hvert fald en tredjedel kløver vaseline rundt i kanten. Der er nogen, der siger, at det ødelægger dragten. Den her dragt, den er begyndt at få revner, men ikke nogen af de steder, hvor jeg har kommet silikone på. Den er holdt i 3 år nu. Så det er sgu bedre ikke at få smadret sin nakke, og så få smurt godt med noget vaseline. Ja. Svømmebriller, selvfølgelig. Og der er jo et hav af variationer, så igen så handler det om at finde ud af, hvad passer til en selv. Ørepropper. Der er også forskellige varianter. Torbjørn, du har helt Jeg har de billige nede fra materialisten, så kommer jeg lidt vaseline på, for ellers så kan de godt risikere at ryge ud. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men det er dem, der sådan er runde i enden, de er sådan glatte. Det vil sige, at de har et undertryk, når de prøver at kravle ud igen. Så de bliver inde, de her. Og mine det er sådan lidt spiralformet, men igen, så find ud af, hvad det er, der virker for en selv. En meget tydelig badehætte. Det er også vigtigt, så man kan blive set derude, når det er, man svømmer. Så har vi... Torbjørn har sin bøje med. Det er jo den, jeg havde. Ja, og det her, det er så en swim safety device. Det er sådan en, som man så klikker rundt om livet. Og så kan man have noget i. Nu i dag, fordi vi skal over forbi Venø, der ved vi, der er rigtig mange østers og blommuslingebanker. Så når vi skal i land derovre, så har vi nogle neoprensokker med, så der vi lige kan hoppe i dem, inden vi går i land. Så det tror jeg faktisk, var det ikke det? Jo. Har vi ikke været hele vejen rundt? Man skal passe på med kulde også, altså at man ikke bliver fanget i kulde, for det er også noget, der kan forværre sikkerheden betragteligt. Så, men i dag, der er det, altså nu er det jo om sommeren, så havde det været først på sæsonen, så var det i hvert fald et område, vi var meget bevidste om. Ja. Så, men nu her, så handler det om at tage det roligt, her hvor det er, vi har noget strøm, og vi har nogle bølger, vi skal arbejde med. Og så, når vi så kommer over Venø, så kan vi måske sætte lidt mere tempo på hjuldamperen. Og så ender vi på et eller andet tidspunkt. Nej. Jeg kan ikke følge med. Så det var lidt fra Sten og Stoffer igen, a.k.a. Christina og Torbjørn. Så vi ses, når vi engang er oppe igen. Hej. Hej.